Ladies and gentlemen, i går var en noget uheldig dag, vil jeg jo sige, fordi at Kraus er imponerende nok for at uploade den samme video på samme tid. So be it. Det er ikke lige noget, vi fik snakket sammen om, eller noget som helst, og jeg ved godt, folk de skrev, at der var også nogen, der var så dumme og skrev, at jeg simpelthen efterligner Kraus, eller et eller andet sådan, Kraus har lige uploadet der. Vi uploader på samme tid, altså så man kan jo ikke gøre andet. Nå, nok om det. I dag der uploader jeg en video, som er blevet uploadet for 3 timer siden, og reagerer på den, så hvis Kraus han formår at overhælde mig på det, så fair play, Kraus, okay? Fair fucking play. Når det så er sagt, så er det impossible 0,0069% odds. Så vi kan godt lide odds, men være ansvarlig for det. Lad os se, hvad det er for nogle ting. Jeg tror, det er nogle ret vilde mål, der godt kunne komme her. Så jeg er ready. Og så selvfølgelig et like, tryk subscribe. Det er gratis, for fanden. Så gør det lige. Meget exciting intro, som gerne må være overstået. Tak for det. Den her. Der har faktisk været meget diskussioner omkring den her. Jeg synes, det er lidt sjovt. Sådan, det der med, at han skal gøre det bedre i første omgang. Og selvfølgelig så skal han gøre det. Men sket er sket, ikke? Og han formår sgu da alligevel at få rettet fucking godt op på lige. Altså, du kan effekt, at de andre to redninger er fuldstændig sindssyge. Det der, det er også lidt sindssygt at Gabi. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der foregår der. Han fik den faktisk taklet, gjorde han det? Hoppede han højere end keeperen? Hold derop. Ham vil jeg altså gerne se i Premier League. Hvad skete der? Hvad skete der? Brækker han sin arm, eller hvad? Eller er det bare fordi, det gjorde fucking næs? Brækker han sin arm? Hvad skal der her? Med hånden, med to hænder, simpelthen formår at få den ind. Og der bliver ikke sagt noget til det. Der vil ikke være, altså med al respekt, så er der vel ikke være med i kvindefodbold, er jeg ret sikker på. Bolasia. Det der, det er legit one in a million chance. Hold kæft, for det godt lavet. Ej, og så den der Eriksen. Det er synd, det er Eriksen, det skulle gå over. Messi. Den der version af Messi, sådan 2015-ish, den kunne jeg rigtig godt lide. Ej, jeg synes, han var så cold i den periode. Og det der, det var bare prikken over. Han var virkelig, virkelig god der. Men Neymar på, eller det her? Hvad har vi her? Snakker med nogle drenge. Hygge snakker. Og hvad skal der så? Så stjæler han noget vand. Skruer de? Hey! Stay hydrated. Wow. Hvad har vi her? Dinho. Step over. Det er lækkert lavet. Hvad sker der så? Var det bare det? Der må jeg være ærlig at sige, der lyver videoen jo en anelse. Jeg vil jo sige, at der er en god chance for, at der er nogen, der kommer til at lave en step over igen. Og så drible forbi manden. Jeg ved ikke, om jeg så forkert der, men ja. Den her. Neymar. Det ser ikke god ud. Au. Zidane. Er det over R9, eller hvad er det derfor? Ja, den er bare derfor, I guess. Meget misvisende titel so far. Fordi de her ting her, det er bare enormt godt lavet. Det er bare, altså ja. Haaland, der får den til mig ned og lægger ud. City med de der røde shorts der. Jeg synes, det kan lidt. Ronaldo på venstrekanten. Perisic. Au. Var det Rudiger? Ej. Fy fælder. Ja. Og jeg skulle lige til at sige, hvis han havde hakket til den, eller andet, der var det sygeste. Det er godt lavet. Xavi med tunnelen selvfølgelig. På Paul Scholes endda. Andres Iniesta. Jarlet. Ej, jeg har glemt alt om ham. Ja, det er det gamle PSG-hold, det er rigtigt. Neuer. Ice cold. Fair play. Hold hovedet kold. Sådan skal det være. Hvad har vi her? Ronaldinho. Lige ruller. Hygger sig med det. Jeez. Hvorfor har jeg aldrig vidst, at det her mål det eksisterede? What?
Hvad? Excuse me, Lamella. Jeg ved godt, du gjorde det mod Arsenal, men det der, det er jo next level. What? Så også i Europa League, men stadig. What? Okay, fair. Ja, okay. Nå, ja. Fair. Super. De skulle lige ødelægge for mig. Vi vandt dog den her kamp alligevel, så det går nok. Men det var et godt mål. Det kan man ikke. Altså, jeg sad virkelig også bare og tænkte sådan, det er fucking løgn. Det gør han ikke på os, det der. Også et godt mål. Der skal alligevel en del til, for at få den chippet helt op. Bang. Ja. Og så Özil med sin kick-off med tyggegummiet selvfølgelig. Så sagde han, ja, der går en ødelægger. Hvad mener han? Jamie Vardy selvfølgelig. Det der, det var fuldstændig sindssygt. Ej, han var vild der. Han var virkelig vild. Han må virkelig have nyt det tidspunkt, fordi han har jo stadig det der dog i sig, men han er jo bare ikke i sin prime længere. Men der var han jo bare unstoppable. Fuldstændig. Det er så vildt sparket. Wow. Det her mål, det var også det er min childhood. Jeg tror lidt, hvad fanden har det her været? 3. klasse eller sådan noget for mig? 4. klasse, hvor vi bare kom over dagen efter. Det var bare det, vi så på YouTube. Det var bare det her. Fucking insane, dude. Jeg fatter det ikke. Prøv lige at dyr, altså sådan... Hvad der lige skal til. Ubeskriveligt. Og det var også bare mod England. Zlatan, der stylede den ud. Der er et eller andet, der siger ind i mig. Jeg gider selvfølgelig ikke være ældre, end hvad jeg er nu. Det er jo ikke, fordi jeg sidder og tænker, fuck, gad jeg bare var 25 eller sådan noget, når jeg sidder som 21 år. Men der er alligevel et eller andet, der sidder inde i mig og tænker sådan... Hvis jeg lige var blevet født 10 år før, så er jeg jo selvfølgelig 31 nu, hvis det endelig var. Men hvis jeg lige blev født 10 år før, jeg gad alligevel godt at have set den era i fodbold sådan... lidt mere sådan... Bare se der sådan early days, sådan Dinho, da han spillede, Zidane, da han spillede, R9, da han spillede. Jeg gad sgu godt at have set dem sådan spille noget mere. Zlatan, det er sådan, jeg så ham, men jeg var måske også bare vokset op sådan, jeg så ikke super mange kampe, udover sådan, jeg så Arsenal, sådan, og så jeg FCK, men jeg så ikke sådan Champions League kampe, hvor på det tidspunkt var det, jeg spillede for PSG, har jeg lyst til at sige. Og jeg så aldrig sådan rigtig de her store kampe. Altså, jeg så Champions League-finalen. Den første Champions League-finale, jeg nogensinde har set, fun fact, det er 2011 Champions League-finalen. Barca mod United. Det var sådan den første, jeg så på Wembley, hvor Barca vinder 3-1. Det var den første, jeg så. Ellers så det. Så ja, så vil jeg ønske, jeg havde været der måske lidt før. Men selvfølgelig nu, så gider man da ikke være ældre. Det gider man da ikke. Roberto Carlos, wow. Det er også bare et vildt klip der. Det er et vildt klip. Fedt da ikke, hvordan han gør det, men fair. Altså prøv at overveje at score helt derude fra i nutidens fodbold, hvordan folk lige vil reagere. Det der, det gør man jo ikke længere. Det gør du ikke. Det er fucking crazy. Au. Ej, hvor er det vildt. Ej, hvor er det vildt. Fair. Det er godt sparket. Det skal han have. Altså sådan igen. Hvor er det, han skyder den fra? Han skyder den derfra. Altså sådan, imagine hvis en fucking prøver at skyde derfra nu om dagen. Det er der jo ikke nogen, der gør. Men også bare, han sparker den ind der. Det er jo ikke engang, fordi den sidder godt. Jeg ved heller ikke lige, hvad keeper laver det virkelig. Hvad har vi her? Skyderen. Han skyder. Og han sparker den. Det er clean. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg virkelig godt lide. Ja. Ja. Very good goal. Og den der, ja, den er ret recent, men ja. Det lig, der lige kommer ind. Og han jubler endda lige, mens han clearer den. Det er for ret sejt. Det kan noget. Og hvad er vi her? Messi. Godin. Hvad så?
Sæt dig på den, Messi. Nå, ja, okay. Nå, så slutter det da også bare ret hurtigt lige pludselig. Anyways, det var 0,0069% chancer. Whatever, det sker igen. Eller et eller andet fis, jeg ved ikke, hvad vi kommer til at kalde den her video. Men en roulette for Godin, ja, det kan sgu nok passe. Vi kommer nok ikke til at se det så meget igen. Når det så er sagt, så vil jeg sige tak, fordi I gad så meget. Smid like, tryk subscribe, og så ses vi bare i næste video. Peace.